Jeg står nu her med den nye vare, vi har fået ind her, og det er Longbow Kajak Trolley. Og jeg vil egentlig bare vise, hvordan man samler den her. Så lad os bare komme i gang. Vi har en masse forskellige dele her. Og det her, det er selve midten på trolleyen. Og den sætter man sammen ved, at man tager den her lille, hvis I kommer til der på her. Man tager den her, og så putter man den ind her. Og så er der, hvis I kan se, sådan nogle 2 små knapper her. Der og der. De skal egentlig bare passe i de her 2 huller, der er herinde. Man putter den ind, finder man lige hullet, og så trykker man den fast. Så står den meget fint der. Og så tager man de her 2, og så kan man egentlig bare lige sætte dem ind her. Og så trykker man bare ned lige så stille. Så sidder den der. Det næste, jeg vil vise jer, det er, hvordan hjulene kommer på. Det er super enkelt. Man snupper den her, og så putter man egentlig bare hjulet ind i den her. Her. Og så låser man den. Sådan der, indtil der kommer et klik. Det samme gør vi på den anden side. Så er de sat på. Vender vi den lige om her, så kan I se, den første ting vi puttede ind, det er støttebenet. Så tager vi holderne her, og de er meget simple, dem klikker man egentlig bare ind her. Sådan. Og så vimmer man den bare ud, så sidder de på. Sådan. Uptil. Og så har vi rendene her, og det er dem, man spænder udenom kajakken. Sådan her. Og sådan her. Og så kan man spænde dem i de her, hvis man vil det.